Det mest udfordrende i mit arbejde som værkstedsattaster, det er jo, at man er bindeledet mellem kunden og forsikringsselskab, og altid gør begge parter glade. Før jeg tog uddannelsen, kunne jeg godt stå i nogle situationer, hvor jeg var i tvivl om de skader, kunden kom med, og relateret til den skade, han har anmeldt. Jeg hedder Allan Fuglenhoff. Jeg er certificeret værkstedsattaster og arbejder hos Crashpoint Aarhus. Det vigtigste at tage med mig på uddannelsen, det er helt sikkert en meget mere dybdegående viden omkring forsikringsbranchen og taksatorer, hvordan de arbejder. Så har vi lært meget omkring lov og paragrafer og så videre, så vi er meget bedre klædt på til at kunne modtage kunden og guide kunden. Jeg mener helt sikkert, at man skal tage den her uddannelse, hvis man arbejder med her til daglig. Fordi alligevel, hvor mange år man har været i den her branche, så kan man virkelig få noget indblik i noget, man ikke vidste noget om for. Men der er ingen tvivl om, at det vil gøre det nemmere at få et job inden for branchen igen, inden for ens samme funktion. Og komme videre i ens liv, måske udvikle sig som biltaksator, hvis det er det, man vil.